Jeg hedder Mette, og vi har fået lavet en hestefold med Hippolux-hegn fra Poda. Vi skulle have nyt hegn, fordi vi har købt ejendommen her i efteråret sidste år, og der stod noget meget faldefærdigt, meget tvivlsomt hegn, så vi skulle have det skiftet ud. Vi valgte Poda Hippolux-hegnet på grund af kvaliteten, fordi at vi tidligere har haft forskellige typer hegn, og det synes vi ikke har fungeret. Vi har set flere grimme skader, så vi havde brug for et hegn, der var slidstærkt og som kunne tåle lidt, men som ikke lavede de her grimme skader på hestene, hvis nu at de skulle gå i hegnet. Vi valgte at investere lidt mere i et hegn, fordi vi godt kunne se, at på den lange bane, så var det billigere for os at investere i et ordentligt hegn fra start af, i stedet for at investere i et hegn, hvor vi skulle rende og lappe og reparere på det hele tiden. Så det var absolut kvaliteten, der gjorde, at vi valgte Poda. Vi synes, der har været en super god dialog med Poda, og prisen har været fair, og aftalerne er blevet overholdt, når de er blevet lavet. Så det har været et godt samarbejde. Og det var rigtig simpelt for os at få arrangeret det her Poda-hegn. Vi havde lavet en tegning over, hvordan hegnet skulle stå. Det afleverede vi så til Anders, der lavede et tilbud til os. Så blev vi enige om en dag, hvor montørerne kom ud og satte hegnet op, og det var super lækkert. De havde klaret det hele på en dag, så da de kørte herfra til fyraften, der stod der en super lækker ny fold til os. Vi kan absolut anbefale Poda til andre også. Det har været en rigtig god proces, og vi har fået et super lækkert hegn ud af det. Og vi skal også have lavet noget mere fold i samme type hegn og med de samme pæle, så vi får lavet noget vinterfold, og så har vi 2 hektar mere, der skal hegnes ind som græsfold. Vi er virkelig glade for det færdige resultat med hegnet. Vi har fået det skræddersyet lige præcis, som vi gerne vil have det. Det ser super flot ud, og vi synes, det passer rigtig godt ind i landskabet og til ejendommen. Der er også flere af naboerne, der har kommenteret på, at de synes, at det er et super flot hegn, vi har fået sat op. Så det står samlet som lige det, vi drømte om.